Mit navn er Star Fox 64 Forever. Jeg er 34 år. Håber ikke min besked virker for underlig. Men jeg følger Nintendo Talk på YouTube. Bruger hverken Facebook eller Messenger. Så oprettede den her profil for at skrive til dig. Du skal vide, at jeg holder meget af jeres podcast. Især de lange let's play, du har begyndt på. Jeg ser med hele vejen. Det har ikke været nogen nemme år for mig. Fik konstateret kræft sidste år. Og kæmper en hård kamp. Jeg har ikke sovet meget siden, og din let's play har gjort min lørdag nætter nemmere at komme igennem. Så tak for det. Nintendo har altid betydet meget for mig, især da min mor døde i en tidlig alder. Jeg går igennem en hård periode, og jeg håber, jeg får oplevet din glæde ved Xenoblade 3. Har aldrig selv prøvet dem. Burde jeg nok få gjort. Har mange nedture, og jeg ved, du også har kæmpet din egen personlige kampe imod stress, og var det identitetskrise? Jeg vil høre, om jeg må sende dig en pakke. Efter jeg så din sidste livestream lørdag nat, opdagede jeg, at du manglede nogle spil. Nogle spil, jeg meget gerne vil give dig. Du nævnte spil, som var for dyrt, og du mangler mit favoritspil. Den går ikke. Du skal ikke tænke over grunden. Jeg vil bare gerne gøre dig glad. Elsker dine reaktioner. Jeg har mere end en fin økonomi, så du skal ikke tænke over, hvorfor jeg gør det. Men håber, at du vil livestream en af spillene på et tidspunkt. Kærlig hilsen, Star Fox 64. Forever. Så skriver Emil, jeg tror også, måden du har fået spillet på, påvirker din holdning af det, eller hvad? Altså i forhold til, hvad tid jeg spillede det på, og sådan. Jeg tror bare, at nogle gange kan jeg være i nogle tilstande, der gør, at jeg optager nogle oplevelser meget tæt på mig. Og så derefter, så ser jeg det som noget meget smukt. Jeg kan godt forstå, hvis nogle andre øjne ser på det. Så ja. Og så skriver Emil også, var det ikke James Fox, der sendte det? Og jo, det var det. Jeg har også skrevet med James Fox efter. Men han er desværre ikke aktiv inde på Nintendo Talk-gruppen eller på YouTube. Nej, det var svært. Det var svært. Han har ikke svaret. Jeg har skrevet til ham over Messenger. Og det er lidt uhyggeligt, fordi jeg ved jo, hvilken ting han gik igennem. Så jeg håber, at det er 7-13 og tegn til de øvrige magter, han stadig er. Ellers er det meget sjovt i hvert fald. Puha, det var en lidt hård samtale. Men jeg har fået den af en, som jeg har fået lov til at dele den, men som der, jeg er helt rørstrøm nu. Men jeg fik en, som der gik igennem i sygdomsforløb, så ja. Yes, emneskifte, tror jeg. Jeg er meget påvirket, så det kan godt være, at jeg har en indflydelse. Hvor var det bedste? Ellers så er han altid vores hemmelige. Han er mere end velkommen til at være vores hemmelige følger. Ja. Hej igen. Jeg så jeres forrige podcast med stor glæde. Tillykke først og fremmest. Beklager, jeg ikke har svaret, men bruger ikke de sociale medier. Jeg er glad for at se, at Gris på din top 25. Din video omkring spillet og din livestream har jeg set flere gange. Så din crosscode unboxing her til morgen. Kan forstå, du skal livestreame Super Goals and Ghosts i nat. Det bliver ikke nemt. Lad os aftale, at hvis det lykkes for dig at gennemføre det i nat med fair play, så sender jeg dig en ny pakke. Aftale. Ser frem til at se med. Forresten, tak for dine fine ord. Har det efter omstændighederne godt. Kærlig hilsen, Star Fox 64 Forever. Hej så alle sammen, Daniel fra Nintendo Talk her. I aften kl. 20.00 skal jeg spille Super Goals and Ghosts. Og det skal gennemføres ikke bare én gang, men to gange for at få den rigtige slutning. Så se med i aften, hold mig i hånden, og lad os klare det under en enkelt livestream. Det bliver ikke nemt. Kryds fingre for mig. Vi ses kl. 20.00.